Ja, så fik jeg hentet chips. Sidste penge, der var lige 12 kroner flasker, 12,5 kroner på. Tror jeg har 50 øre tilbage eller sådan. Men jeg har altså også, jeg har jo den kassekredit, jeg har ikke brugt penge på 2,5 måneder, så men det skal jeg heller ikke gøre. Også min shopkredit. Det kort er pakket væk også. Så må jeg bare vente på, min YouTube-penge kommer om 10 dage eller så. Det er så lang tid. 10 dage i en alene, 30 grader varm lejlighed, det er så lang tid. Men det er sådan, er det. Sådan er det bare nu. Jeg kommer til at tage lidt mere spidt i chip, kommer jeg til at få tid, jeg gjorde det før. Der er nærmest 2.500 kalorier, det der. Jeg skal bare kalde videoen, spiser chips. Jeg drikker koldt saftevand tirsdag eftermiddag. Det skal være sygt varmt jo. Vi kan godt tage noget mere med det samme jo. Men jeg får da drukket mindst 4-6 liter, så. Så nu vil jeg sidde og uploade det her. Så vil jeg spise de chips, så de chips er spist, inden jeg er færdig med at uploade. Så vil jeg se videre på den der video på 10,5 time med en, der render rundt i regnvejr. I det spil Cyberpunk. Så om videoen er åben, den er også downloadet færdig der. Kan vi lukke den? Nej, den er her. Walking in the rain in the night, Cyberpunk. 10 timer og 28 minutter. Der, jeg har set 2 timer. Jeg er smæk færdig nu, skal jeg hente det andet.